Jeg føler skyld. Ja, det er der jo så mange, der gør. For eksempel, når jeg køber ind, så vil jeg godt købe økologisk, og det er dyrt. Så samtidig med, at jeg forsøger at støtte de her landmænd, som vil gøre noget ved deres skyld, så lancer jeg min konto. Som om, at jeg kan redde alverdens produktionsdyr fra en grum skæbne. Nej, hej Maren. Hvor er du dejlig. Ja, jeg håber, du har hygget dig. For nu skal du af med hovedet, og med Marens død, så forsvinder min skyld. Og så pakker vi hende ind i pap og plastik, så hun kan holde sig. Ja, en masse ressourcer går der til. Skyld igen. Men nu er det jo ikke kun kød, der ligger i mit køleskab. Det er jo ikke en ren slagterforretning, vel? Der ligger også indimellem en agurk. Pakket ind i plastik. Og den plastik, den sidder sgu så stramt, så vi er helt sikre på, at den agurk ikke kan sprælle. Og så pynter de den med dannebrogsflag, så jeg kan se, at jeg har støttet dansk landbrug. Og den var billig. Så den er sprøjtet, selvfølgelig. Det er klart. Skyld igen. Og den minder mig for øvrigt om, at jeg føler også skyld, når jeg onanerer. Skyld over at være så selvoptaget, jeg ikke kan lade være med at røre ved min egen krop. Og hvis jeg lader være med at onanere, så føler jeg skyld over, at jeg kan give min krop det, som den gerne vil have. Så lyder den, hej. Hej skat, har du nogle frække aftaler den her uge? Ja, nej. Nå. Jamen så sæt dig og kom i gang. Jeg føler skyld, hvis jeg uforvarende kommer til at mobbe andre. Det er det samme, som at jeg tager deres hjerte, og så gør jeg sådan her. Og lige pludselig så går det op for mig, hvad jeg har gjort. Og så siger jeg undskyld. Og forsøger at redde den. Men der er ikke noget at gøre. Folderne fra mobningen bliver der resten af deres liv. Min skyld er som en hund, jeg aldrig har bedt om. Den hopper op og bider mig i benene. Hver gang jeg fodrer den med mine dårlige valg, så står den der og gør af mig. Skyld, skyld, skyld! En gang så forsøgte jeg at slippe af med den. Så nu slæber jeg bare rundt med en død hund i snor. Af skyld. Jeg føler skyld over at indånde andre folks ilt. En dag så holder jeg op med at ånde i kor, og så kan jeg ligge der sammen med mine dyr og mine agurker rådne. Så kan jeg svine grundvandet til med min rådnende krop, og det kan jeg selvfølgelig skylde over, men det er ikke alt sammen min skyld. Hvad fanden er det, du laver? Det er da ikke det, der står her. Nej, men nu er det jo ikke min tekst, vel? Nej, men du kan vel læse? Dine kravsager, det er så lidt af en udfordring, det vil jeg sige. Det er ret tydeligt. Og det er alt sammen min skyld. Ja, det står der sørme også. Ved du hvad, jeg er slet ikke med på din punchline her. Altså, min skyld. Det er jo ikke alt sammen min skyld, vel? Men det var det, du lagde op til. Du sagde, det skulle handle om skyld. Det er dig, der står på scenen. Så må det jo være din skyld, det handler om. Du kan ikke fortælle os andre, hvad vi skal føle. Nej, men jeg synes, det er en mega dårlig meta-stand-up-sketch, det her. Hvordan? Ja, jeg står her og snakker om agurker pakket ind i grundvandet, cirka. Gør, hvad du vil. Men det er ikke min skyld, at folk ikke griner. Det er dig, der står her og ikke kan aflevere en punchline. Dig, der er en dårlig skuespiller. Ja, okay. Så siger vi, det er min skyld. Undskyld!